see it. Or maybe I won't. Except maybe Elton John. Like, could you put up the partition, please? Der kom en ny video med en basky og snegle. Fuck, hvor fanden er min punkt, mand? Hvor fuck er min punkt, mand? Fuck, mand! Hvor fanden er min punkt? Lort, mand! Min penge hen, mand! Fuck, mand! Pæk, mand! Kom nu! Kom nu. Nej! Nej! Hvor fuck er de penge? Kom nu! For satan, mand! Nej! Fuck, man! Nej. Yes! Hey! Nej, kom tilbage! Du prøver så særligt, men det kniber. Det eneste sted, du bliver rundt af industri. Når du render rundt i byen, spiller hervæk. Alle folk ved, du ikke er noget særligt. Når du render rundt og brænder med dit bier, mand. Alle folk ved, du står nede i Irland. Når du siger, du Det er din måde bare, ej, det er for hvad laver du, mand? Hej, jeg har lige fået kraft. Hvad kan jeg gøre for dig? Han har nogle gang i. Ja, det er ikke noget. Jeg skal bare have med nogen. Hej og velkommen til Maltes Uber YouTube channel. And today we're gonna talk about FIFA 12. Og jeg synes faktisk, af alle de spil, der er i hele verden, der er det her nok det bedste spil, der nogensinde er blevet lavet, sammen med FIFA 10. Fordi FIFA 10, det var rimelig fedt. 11'eren, den slaggede lidt i forhold til 10'eren, synes jeg. Som man kan se, så er den egentlig sådan en normal PlayStation 2-3 holder. Og spillet ser sådan her ud. Det er også bare en normal skive. Og jeg synes at gameplayet det blev helt anderledes. Jeg synes det er sværere, men også meget mere realistisk i forhold til de gamle FIFA'er. Og jeg synes bare det
godt lavet. Og jeg synes faktisk, at det her spil, det skulle måske få ud af 80.075, burde det få 80.075 stjerner, hvis man kunne give det. Og det gør jeg så. Og jeg synes virkelig, alle burde købe det. Og hvis man ikke gør det, så er man godt nok ikke specielt intelligent. Det her, det er det bedste spil i hele verden. Niller, jeg klarer simpelthen ikke min klasse mere. Det er som at arbejde med residerede børn. Jamen nu er det jo altså sådan en specialklasse, du har, Niller. Jeg har også behov for at være i blandt intelligente mennesker. Jeg ved at tage en samtale op på højere niveau. Ja. Så du forresten Paradise i går? Ja. Det var bare fedt, mand. Hej, Oscar han druknede i bækken her den anden dag. Hvad kan jeg gøre for dig? Sådan en gamle Ole der. Det er 99. Ja, hej. Ja, hej. Ja. Og det går godt med hende, ja. Hun er stadig i kælderen, ja. Okay. Ja, okay. Ja, du skal... Jeg glemte sgu svovlsyren derhjemme nu. Ja. Ja, desværre, men ja, vi kan jo bare bruge tabasco eller saltvand. Ja. Ja, det går nok. Nå, gassen er løbet op. Okay. Jamen, jeg har... Ja, jamen, jeg har bestilt en ny her til næste uge. Den kommer her en gang næste uge. Ja. Ja, så det går nok. Men... Ja. Okay, de lurer... Ja, fedt. Fedt. Okay, kan du holde hende lidt endnu? Ja, kan du... Ved du hvad? Jeg er der om 5 minutter cirka. Ja. Okay, det er godt. Ja, vi ses. Ja, hej. Hvem er det, der har hængt det somaliske flag op på døren? Så skal I have jeres opgaver tilbage. Det her, Boris. Det er fandme ikke godt nok. Der skal strammes op. Din mor skal strammes op. Ja. Theis. Ja? Det her, det var super godt. Ja? Det var virkelig godt. Ej, tak skal du have. Ej, tusind tak skal du have. Ej, det er jeg altså glad for. Og ordet, vi skal lære at skrive til i dag, det er fodbold. Fodbold, det er sådan meget... en holdsport, kan man godt sige. Nej, ja! Ikke!
Ja, hej. Ja, hej. Okay. Er det rigtigt? Nå, ny spændetrøje, siger du. Fedt. Okay, ja. Nå, hun er vild, eller hvad? Ja, ja, hvis hun er lidt for vild, så skal du bare gøre det, der jeg viste dig. Ja, du fylder bare badekart helt op med vand. Ja, og så bare lige holde hende ned, og hvis, ja, indtil hun stopper med at spjætte. Godt, og hvis ikke det virker, så ringer du sgu bare til mig. Ja, er det godt? Ja, jeg har nyt kød med. 12-årig dreng. Helt frisk. Ja, det bliver sgu sjovt. Ja. Jamen, det er godt, du. Ja. Oppe i Akra, ja. Det bliver fandme... Det bliver godt i aften. Nå. Ja. Okay, ja, jeg kan jo høre hende i baggrunden nu. Er hun vild, eller hvad? Ja. Okay, ja. Jamen, kan du holde hende lidt nu? Fordi jeg er der nok om et kvarter. Ja. Jamen, så siger vi det. Det er godt, du. Ja, vi ses. Hej. Hej, Birgitte, hun er lige gået frem. Hvad kan jeg gøre for dig? Sådan en holdning der. Jeg kan godt lide brød. Ikke på samme måde som alle andre. Jeg kan godt lide at kigge på brød, lugte til brød, og ikke mindst at smage på brød. Men bedst af det hele, jeg elsker kager. Jeg elsker bare kager. Men jeg kan ofte hjem uden at købe noget. Jeg har ikke godt af det. Det er svært at gå. Hej, jeg har fødselsdag i dag. Hvad kan jeg gøre for dig? Kunne du godt tænke dig at score damer? Så er du kommet til den rette. Det her, det er Kenneth. Men før man begynder, skal man lige tjekke, at håret det sidder ordentligt. Mit hår, det sidder ordentligt. Score replikker, det er vigtigt. Men det kræver også, at man ser godt ud. Lad os så få scoret de damer. Nu er det så også brandalarmen, den går i gang. Okay. Kræfter mig. Jeg skal fandme kigge. Så er det blevet Najas tur. Hej. Det må så være Najas far og far. Ja. Hej. Jamen, så sidder vi jo her. Vi har jo ikke prøvet sådan noget skole-hjem-samtale før, så det er vi jo rigtig spændt på, hvordan det foregår. Så lad mig starte. Jeg vil egentlig godt fortælle jer lidt om en uheldig episode, vi har haft med Naja. Der har faktisk været en gang, hvor hun prøvede på at spise noget af vores kridt her på skolen. Nej, det har du da ikke fortalt om, Naja. Det var fordi, jeg troede, det var kaffe, og så var det bare slet ikke. Naja. Men hun har jo svært ved at tilvende sig her i Danmark. Ja, jeg glemte at præsentere mig selv, men mit navn er musiklærer Nipper.
udover musiklærer, så er jeg også børnepsykolog her på skolen. Ja, det kunne være godt, hvis vi kunne få fundet ud af nogle af de problemer, som Naja hun har. Ja. Men udover det, så har jeg også taget en brochure med til jer i dag, for jeg kan jo næsten ikke undgå at bemærke, at I er et homoseksuelt forældrepar. Det er selvfølgelig også helt i orden. Men det har da ikke noget med sagen at gøre. Nej, men det er bare vigtigt, at I ved, hvordan man skal agere som homoseksuelle par, da det i værste fald kan medføre, at jeres barn bliver homoseksuel. I værste fald? Ja. Der er da ikke noget galt i at være homoseksuel. Nej, det siger jeg heller ikke. Det er bare, hvordan I skal opføre jer over for jeres barn. Men det er forresten også jer, der er forældre til Theis fra specialklassen, er det ikke? Jo. Men han viser allerede tegn på homoseksuel samvær. Han har flere homoseksuelle tendenser. Blandt andet hans håndled, der hænger lidt. Men det er da fuldstændig. Du kan da ikke bare sidde og sige, at vi ikke har lov til at være, hvem vi er. Altså, vi er da bøsser, og det er vi da glade ved. Altså. Nej, men jeg siger bare, at I skal prøve at få et så harmonisk barn som muligt. Men der er stadigvæk mulighed for at redde Theis. Jeg har blandt andet lige en lille sang, som fulgte med i brochuren. Jeg går lige ud og henter min guitar. Ja. Det er ellers godt vejr i dag, hva'? Naja. Ja, du må altså have så meget undskyld, men altså, Theis han er ikke homoseksuel. Det skal I ikke bare sidde og sige, at han er. Det er han da. Det er bare en påstand. Det er han bestemt. På lejrtur sidste måned, der oplevede vi, at Theis og Allan, de havde et samleje ude i en af vores hytter. Og vi kom så ind og stoppede dem, mens de... Det skulle I da have fortalt til os, så vi kunne komme ud og hente ham. Ja. Ja, nu handler det altså om Naja. Ja, det gør det nemlig. Så er det blevet tid til musik. La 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 lu, la lulle la pas på. Dit anus min ven, la lu, la lulle la, eller skal det ausen op i mausen, la lu, la lulle la. Så husk på dit min ven. Nu ødelagde I lige hele vores optagelse.